Hej og velkommen. I den her video der vil jeg lære dig lidt om firkanter. Det jeg helt præcis vil lære dig, det er hvordan du kan kende forskel på firkanter og hvordan du kan sortere dem fra hinanden. Fordi alle firkanter er nemlig ikke ens. Her på skærmen der ser du nu tre firkanter. Og grunden til at vi kalder dem firkant, det er fordi at de har fire sider. Det vi ser, det er ens for alle af de tre figurer, det er at de har fire sider. Det vi også kan se, det er at hjørnerne eller vinklerne her, de er ikke ens på alle firkanterne. Herover der er det lidt skæve vinkler, der er både stumpe og spidse vinkler. Mens det på de to andre firkanter herover, der er det alle sammen rette vinkler, altså vinkler, der er 90 grader. Og det jeg nu vil lære dig, det er, hvordan du kan lære at sortere firkanter. Den første slags firkant, det kalder vi et kvadrat. Det er den, der er helt ud til venstre. Og på et kvadrat, der er alle fire sider lige lange. Og på et kvadrat, der er alle hjørnerne, der er de rette, altså det er rette vinkler, hvor vinklerne er 90 grader. Så et kvadrat, det er med fire sider, der er lige lange, og fire hjørner, der er 90 grader. Den næste firkant, det hedder et rektangel. Og som vi kan se, så er det det samme her med hjørnerne. De er også 90 grader på et rektangel, altså det er rette vinkler. Men forskellen fra rektanglet til kvadratet, det er, at i rektanglet, der er de to sider, der ligger over for hinanden, lige lange, men alle siderne er ikke lige lange. Her der kan vi se, at der er to korte sider over for hinanden, der er lige lange, og der er to lange sider over for hinanden, som der er lige lange, men alle siderne er altså ikke lige lange. Så springer vi videre til det næste, det er parallelogrammet. Og i parallelogrammet, der er det sådan, at der er hverken alle siderne lige lange, eller vinklerne er heller ikke lige store. I et parallelogram, der er de vinkler, der ligger skrå over for hinanden, de er lige store. Så de to stumme vinkler her er lige store, og de to spidse vinkler er lige store. Udover det, så i et parallelogram, der er siderne, der er de parallelle. Altså de to sider, der ligger over for hinanden, de er parallelle. Så et parallelogram adskiller sig altså fra et rektangel og et kvadrat ved ikke at have retvinklede hjørner. Til sidst så har vi den, vi kalder andre. Og som vi kan se i den her, vi kalder andre, der er hverken siderne, de er ikke parallelle, og hjørnerne, de har alle mulige forskellige slags vinkler, både spidse og stumpe. Så det er altså dem, vi kalder andre. Det er de firkanter, der er tilbage, som ikke er parallelogrammer, rektangler eller kvadrater. Det var lidt om firkanter, og hvordan du kan sortere firkanter. Hej hej!